Musikit Pro er der. Hej alle sammen. Denne gang er Thijs med, men han kommer ikke til at spille. Altså det her. Ikke godt, Thijs? Men velkommen til noget Robocraft første episode. Men lad os bare gå i gang. Så har jeg også lige fået bygget mig en maskine her. Eller nogle bot. Men jeg er kun lidt level 3. Jeg ved ikke, om man kommer tier 2. Så. Ja, det er tier 1. Så. Nu kan jeg godt se min maskine her. Og Thijs, der skal så et eller andet spille et eller andet Diversity. Nej. Så den danske. Oh my fucking god, Musikit Pro, han er sygt enchanted optegnet. Så kan I bare se, når jeg lige hurtigt kører lidt rundt der. Kit Gear. Reparerer items for guld. Og den her bil er altså nu ikke min eneste. Nej, det var den anden, jeg lavede. Ja, skal man også have et bal for at se, hvor meget guld man har. Hvor scanner den der først? Shit! Så er det bare væk, så er det bare væk, så er det bare væk. Og I kan godt se, at jeg har beskyttet mit forhjul meget. Den der vej. Og vi skal bare fortsætte denne vej ud. Derovre. Og vi er allerede i gang med at overtage tilbage. Så er vi hos der space, og jeg tror, jeg skruer lidt ned. Så burde det være 2 bricks. så, ja. Seriøst, Anders, jeg har en ultra. Men I kan godt høre Thijs i baggrunden, som der har været med i de andre videoer. Men han kunne håbe, at ikke lige få sit Robocraft til at virke. Ellers var det faktisk sådan en mening, at vi faktisk skulle spille. Ja, nu mener jeg bare forsøgt på dansk prisen. Spiller jeg også på dansk prisen, så kommer ind. Min navn er Mortis. Jeg vil gerne spille. Og han vil gerne penge. Mangler altid penge. Bare pay mig, hvis I elsker mig. Pay mig, hvis I elsker mig. Bare pay mig 80 millioner, hvis I elsker. Ej, pay mig alles penge. Jeg er så sød. Og hvis man gør det, så er jeg super sød ved en. Og jeg svarer på alle jeres spørgsmål. Som sagt, jeg er halv YouTube, halv ven med YouTube. Jeg elsker YouTube. Jeg er halv ven med det. Og nu skal jeg lige hurtigt videre med den her. Hold nu kæft, jeg har næsten tømt hele Ravi. Og jeg har ikke engang brugt min pickaxe som skid. Kæft. Hold kæft, nu kan jeg fandme godt forstå det her. Men nu fucking alt jeg skrald med, jeg gider sgu det ikke. Og I kan bare søge på mig, jeg hedder Anders 97C. Nu er på Skype. Men nu, her. Ja, du gider ikke også være ude på Skype for folk, vel? Men her i spillet hedder Myland. Altså det er på Steam, på Om jeg spiller faktisk over Steam, fordi at jeg er kommet til at lave min bror på min bærbare, så jeg kunne åbenbart ikke over Steam, så jeg spiller faktisk over over sådan en anden launcher med det. Når jeg kigger forbi på den blå cykelsti. Okay, det er fucking irriterende. Anders er det klar, hvor mange penge jeg har på den her server.
Jeg har... Nå, men ja, der så ser med, synes I så ikke, at vi lige skal... Jeg har 8 mil, eller jeg er tæt på at få en til mil. Som sagt, jeg har lige spillet alle mine penge på at få rank op til rank I, og så fik jeg bare en ultra sådan foræret. Så synes jeg er færdig, så fandme skider væk. Jeg har en ultra. Fuck det. Okay, så nu skal vi til at bygge en helt ny bil. Vi skal først lige have købt lidt kobberblokke. Her. Eller hvad det nu er for nogle. Jeg har en ultra picker. Glowstone block, what the fuck? Glowstone block. Så siger vi lige så mange her. 200. Og man må jo give pengene, som man skal give. Jeg er nummer 1, det vil sige, at jeg kommer lige om lidt. Okay. ABC info. Altså, jeg har lagt mærke til, at vi har et head. Beat. Hvem har vi et hoved af? Fuck, der er nogen, der byder fucker meget på det hoved. Okay, men nu kan jeg godt se, nu laver jeg noget mega, noget som der ligner en stor pigman. Det er sgu bare lige meget. Og nu kommer en af mine venner online, som der faktisk også spiller det her spil. Så. Emil? Ja. Kan jeg se Emil fan? Så sætter jeg lige sådan en. Og I kan altså ikke søge på mit Minecraft-navn på Sky, så finder I intet af mig. Ja. Han havde nemlig noget specielt på Skype. Gider ikke afsløres. Det er ikke mig, Nej, jeg er faktisk hemmelig spion. Nej, det er løgn. Bare roligt, vi går igennem og kigger, hvad I laver inde i vinduerne. Ej, det lover vi ikke. Det lover vi. Vi er ikke sådan nogle hemmelige spioner, som der er sat på opgave for at dræbe jer. Nej, faktisk ikke. Vi er sat på opgave af den rigeste mand i verden. Han har 85 millioner ægte penge. Seriøst. Ej, det var løgn. Men anders, jeg elsker ultra. Jeg elsker ultra pickaxe. Og så ikke engang, nu har jeg en. Og jeg har enchanted sko. Det er en fed forning. I kan godt se min lortebil lige nu, men altså den eneste... I så nok den der bil der, som der havde tænkt sig at komme over og hjælpe mig, men jeg er så træt bare. Så derfor har jeg fået en lille taktik af ham, at man bygger sin hjul større ud, så man ikke kan komme op og vende på hovedet. Det er lige at have kaptajn Benfjæs. Så skal vi lige ind og købe sådan nogle. Fuck, hvad er rig. Og hvad skal jeg mere købe? Og du ved godt, jeg har efficiency 25. Så meget en diamond block på et slag. Jeg har efficiency high. Og jeg har efficiency 20. Du har kun 7 plus. Den er lidt rimelig hurtig. De kan ikke blive hurtigere end... Jo, 2 beacons. Hvem fanden gider købe 2 beacons? Når vi allerede har en. Se, nu kan jeg godt lige hurtigt se den der super store big bil. Men det er det eneste, jeg har fundet ud af. Men en dag, når jeg bliver tier 2, så kan jeg bare bygge en flyvende bil. Ja, så kom så du. Ja, det kan godt lige se, hvad nu skal jeg et. Fedt.
Hold kæft. Fuck, hvor mange penge har I nu? Det er bare lidt bit. Okay, jeg har lige næsten 1 million mere. Jeg vil ikke spille med de langsomme awesome pickaxes. Mine med ultra! Jeg branch mig kastet. Ja, så... Lol. F. De bliver så glade. Ja, men jeg tror faktisk også lige, vi skifter til den danske prison. Sort skærm, eller hvad? Hvad? Der du så skærm. Ja. På videoen, når det laves. Ellers så klipper vi på videoen. Nej, det gør vi ikke. Hej, vi laver bare sort skærm. Så til Minecraft. Kan du godt se, at de skifter? Kan de godt se, at du skifter? Ja. Kan du se IP'en? Det er lige meget. Ja, jeg skriver den bare. Den... Play.danskepris.1. Eller... Skal jeg lige... Ja, man kan godt skrive MC. Om det er play.danskepris.dk. Hvordan staver man til prison? PRISON. P... Og så er det og til sidst, husk nu efter det, så er det kolon 25655. 25565. Nej, 25655. Nå, 6? Ja, 655. Altså 25565. Sådan tror jeg. Altså, jeg tror... Den... Altså, En, der vil have min flise. Okay, jeg har skrevet MC, den danske prison. Den prison. Så lad os gøre det igen. Kolon 25565. Jeg tror, Anders, vi skal fikse der, og så laver vi en video lige bagefter, hvor vi lige får... Fortsættes i næste video, okay? Der var desværre kun del 1. Det er lidt, vi kalder den danske prisen og lidt Robocraft. Ja, man.